Velkommen til lektion nummer 5 af kemi på C-niveau. I denne her video der vil vi kigge på, hvorfor atomer de bindes, og det betyder, at vi går i gang med at kigge på ionforbindelser. Så hvis vi du gerne vil kigge på, at man skal kunne forudsige ladninger på simple ioner, gerne skulle kunne navngive ioner og ionforbindelser, og til sidst også gerne vurdere, hvilke ioner, der vil kunne indgå i opbygningen af nogle simple salte. Hvis vi lige starter med at kigge på, hvor langt vi er nået, så har vi nået øh, man kan sige, at på de videoer, vi har været igennem, har vi nået at definere stof som noget, der består af atomer. Så er stof, der findes der to underkategorier. Rene stoffer, hvor man kan sige, at alle de mindste dele af stoffet de er ens. Og blandinger, hvor man har ja, flere forskellige rene stoffer blandet sammen. Og så endelig under rene stoffer, der kan man også snakke om som grundstoffer, der består af en slags atomer. Og så forbindelser, som vi snakkede om sidst. Der består af flere forskellige slags atomer, der er bundet sammen. Og de her forbindelser, de har altså endnu en underkategori, hvor man kan kategorisere de her forbindelser efter hvad de består af. Man kan snakke om metalforbindelser, som er hvis to metaller eller flere metaller binder sig sammen. Der er jonforbindelser, som består af metaller og ikke metaller. Og det sidste er der molekyleforbindelser, der består af udelukkende ikke metaller. Og den vi kigger på i dag, det er ionforbindelser. Og senere hen kommer vi også til at kigge på molekylforbindelser. Metalforbindelser er ikke noget, man beskæftiger sig særlig meget med på C-niveau med. Så den lader vi bare stå som noget, der også findes, men ikke snakker særlig meget om. Når vi skal snakke om ionforbindelser, så er det første, vi skal i gang med at kigge på. Det var som sagt, at de består af metaller og ikke-metaller. Så man kan se ikke-metallerne, det var jo dem, der stod her. Plus hydrogen, mens metallerne var sådan resten af det periodiske system. Og så var der en sådan lille enkel kategori, vi ikke har snakket så meget om nu, nemlig eldgasserne, der står her i gruppe nummer 18. Og det, der var fælles for edelgasserne, det var, at alle edelgasserne de havde 8 elektroner i deres yderste skal. Og det, der kendetegner edelgasserne sådan rent kemisk, det er, at de har den fælles kemiske egenskab, eller mangel på samme, nemlig at de ikke rigtig laver nogen kemiske forbindelser. De indgår ikke rigtig i kemiske reaktioner, fordi de i sig selv er rigtig stabile. Og det, der gør, at de er stabile, det er, at de har de her 8 elektroner i deres yderste skal, og når man har otte elektroner i sin skal, så, man kan sige, så fylder man en hel skal med elektroner, og derfor er man særlig stabil og behøver ikke at reagere med andre atomer for at opnå en eller anden særlig stabil tilstand. Der er en enkelt undtagelse for den her regel, som er helium, som altså er grundstof nummer to. Den har kun to elektroner i sin yderste skal, men den har sådan set de samme egenskaber. Og grunden til det, hvis vi lige kigger tilbage her, så er det at helium, den står her, som man kan sige grundstof nummer to. Så man kan sige, at selvom man meget gerne vil, så kan den altså ikke rigtig have plads til 8 elektroner i sin yderskald. Den har kun plads til 2. Men den står stadigvæk i ædelgasreglen og opfylder den her, man kan sige, regel om stabilitet. Ædelgasreglen er så, at alle grundstoffer de vil dybest set gerne ligne de her ædelgasser. Og det vil sige, at de vil gerne have 8 elektroner i deres yderskald. Eller 2 hvis de skal ligne helium, men for langt de fleste handler det altså om 8 elektroner i sin yderste skal. Og man kan tænke på det her med at have 8 elektroner i sin yderste skal, som en tilstand, ja, der er særlig stabil. Så hvis man forestiller sig, som vis på tegningen her, man har to bakker og en bakkedal, så vil det være sådan, at ligger man noget på toppen af bakken, så kan det godt ligge der stabilt i meget, meget kort tid, men bare det får et lille puff den ene eller den anden vej, så vil det trille ned i bakkedalen. Og på samme måde fungerer det med elektroner. Hvis du har syv elektroner i din yderste skald, og er meget, meget, tæt på otte, så skal der ikke særlig meget til, at du vipper ned og kommer til at ligge hernede og få otte elektroner. Modsat kan du også have for mange elektroner i din yderste skald. Eller det kunne være fx, hvis du kun havde én elektron, så kunne du smide den, og så kunne den næste skald, du havde, den kunne der være otte i, og så kunne du trille ned her og få otte. Og det er dybest set noget, som alle atomer de gør de vil gerne have otte elektroner i deres ydre skal, og så opfylde den her edelgasregel, eller oktetregel, som den også kaldes. Og man kan sige, at det er en hovedregel. Det er ikke en regel, der altid gælder. Særligt så gælder den ikke hos overgangsmetallerne, der er jo stod mellem øh, grupperne. Man kan sige fra gruppe ja, 3 til og med gruppe 12. Der gælder reglen ikke rigtigt. Der er de overgangsmetaller, de er simpelthen de følger nogle lidt andre regler, og er på sin vis lidt mærkelige. Så den kan man altså ikke bruge reglen på, men man kan bruge dem alle andre steder i det periodiske system, og det giver den rigtig fin mening. Hvis vi så ser på, hvad der sker, når den her regel skal opfyldes, så kan vi se det på den her måde, at hvis det skal ske, så må det være sådan, at nogle atomer, de bliver nødt til at skulle smide nogle elektroner, for at opfylde oktetreglen, mens at andre de vil have behov for at optage nogle elektroner for at opfylde den her regel. Eksempelvis kunne vi kigge på natrium og klor. Ingen af de to de har 8 elektroner i deres yderste skal. De har henholdsvis 1 og 7. Og det natrium kunne gøre, hvis den gerne ville have 8, det var, at enten kunne den selvfølgelig optage 7 elektroner, eller den kunne smide den her ene elektron, den havde. Og så ville den nye yderste skal jo være den, den her skal, altså den næst yderste, hvor der er 8 elektroner. Og det, der er nemmest for natrium at gøre, det er at smide 1 i stedet for at optage 7. Modsat for klor, der kan den vælge at gøre det samme. Smide 7 elektroner eller optage 1, og der er det nemmeste altså at optage 1 elektron. Så på den måde, man kan sige, der kommer natrium til at ligne nære, altså have en elektronstruktur, der hedder 2 og 8, mens at klor kommer til at ligne arker, og så den kommer til at hedde 2, 8 og 8. Men elektroner var jo negative, havde en negativ ladning. Så det betyder jo, at hvis natrium smider en negativ ladning væk, så må det betyde, at natrium får en plusladning i overskud. Og på samme måde med klor, så må det jo være sådan, at hvis klor den optager en ekstra elektron et eller andet sted fra, så må den ladning, den elektron har med, den må så også blive lagt til klor, så klor bliver minus 1. Og det er altså det, der sker, når man danner ioner, det er, at man får dannet man kan sige nogle atomer, der har en ladning, og den ladning får de af enten at optage eller at smide elektroner. Når så man har fået dannet sådan nogle ioner, så kan ionerne danne ionforbindelser. Og det gør de egentlig ved den øh, forholdsvis øh, simple regel, at man skal tænke på, at elektroner, når man laver dem, de kan ikke rigtig eksistere for sig selv. Øh, de er nødt til at sidde på et atom, så man kan sige, at natrium er her, det gerne vil spide en elektron, så skal det elektron, den skal smides et eller andet sted hen. Det kunne være hen til klor for eksempel. Og på samme måde, man, siger, man kunne også se, det fra klor synspunkt. Hvis klor gerne vil have en elektron, så skal den elektron komme et eller andet sted fra. Så derfor, når man laver ionforbindelser, så kommer de altid sådan nogle par, hvor man kan sige, at ladningerne passer. For det, der så sker, når man laver en rigtig jonforbindelse, eller et salt, som det også kaldes, så sker der det, at der sker en udveksling af elektronerne mellem de her to atomer. Så man kan sige, først og fremmest, så den elektron, der sidder på natrium, den hopper hen på klor. Sådan til det passer, at natrium bliver plus 1, og klor bliver minus 1. Og så derefter sker der det, at positive og negative ladninger, de tiltrækker hinanden. Lidt ligesom man kender det fra magneter, at en pluspol og en minuspol tiltrækker hinanden. Så tiltrækker noget, der er positivt ladet, det tiltrækker ting, der er, min, der er en, hvad det, negativt ladet. Så hvis man, man kan sige først og fremmest for dannet sådan to ioner her, som opfylder oktetreglen, så det der derefter vil ske, det er typisk, at de vil finde ud af, at de kan sætte sig sammen, og på den måde kan de sådan blive tiltrukket af hinanden og lave en jonforbindelse. Og en jonforbindelse, det er altså bare det, der sker, når man, ja, man kan sige, laver en forbindelse mellem to ioner, hvor det ene er et metal, som natrium var, og det andet er et ikke-metal, som klor. Så her har vi altså to ioner, og her har vi en jonforbindelse eller et salt. Så det vil sige, når sådan nogle jonforbindelse bliver dannet, eller når saltet bliver dannet, så gælder det altså om, at det altid skal ende med at være neutralt. Så det vil sige, at hvis det antal af plusladninger, man bruger, skal være det samme som antallet af minusladninger, man bruger. Det er jo ret nemt med natrium og klor, for der er den ene plus en, og den anden minus en. Men man kunne også sagtens forestille sig, at man lavede en forbindelse med et andet metal, f.eks. magnesium, som altså laver plus to ioner, fordi at det modsatte natrium, der har den to elektroner her i sin øste skal, så hvis den skal have otte, som ligger i den i den næste yderste, så skal den altså smide to elektroner, så den bliver plus to. Og hvis magnesium så gerne vil lave en forbindelse med klor, så er der altså behov for, at der kommer to ioner fra klor Ellers så passer ladningerne ikke, så de to elektroner her, det skal altså passe med, at de bliver smidt hen et sted, hvor de bliver brugt begge to. Og det kan kun ske, hvis der så kommer to klorioner. Så får man lavet en forbindelse, som altså består af et magnesiummolekyle, eller et magnesium, en magnesiumion, og så to kloridioner. Så det er sådan, man laver ioner. Så skal vi også snakke lidt om, hvordan man navngiver ioner. Og det er forholdsvis simpelt at gøre. Det er nemlig sådan, at hvis man gerne vil navngive en positiv ion, så kalder man den bare grundstoffets navn, man har. Og så ion bagefter, så natrium, vi så på før, vil altså bare hedde natriumion, lithium vil hedde lithiumion, barium vil hedde bariumion. Så det er forholdsvis simpelt. De negative ioner, der siger man bare grundstoffets navn, og så putter man endelig en ID på, altså id. Så f.eks. klor, vi så på før, den vil lave klorid, jod vil lave jodid, og så formodeles altså. Og så endelig, så er der også nogle uregelmæssige navne, lidt ligesom der i fransk og tysk er uregelmæssige verber, så er der også nogle uregelmæssige navne. Øh, det her det er så heldigvis dem alle fire, andre uregelmæssigheder er der ikke, og uregelmæssigheden består sådan set kun af, at de her øh, fire grundstoffer, det er alle sammen nogle, der laver negative ioner, og i stedet for, at de laver, man kan sige, den endelse, at de bare tilføjer ID, så skærer de også noget af navnet væk. Så man kan sige, at i stedet for, at oxygen laver oxygenid, så laver det bare oxid. Og i stedet for nitrogenid, så får man nitrid. Svogl laver sulfid, og fosfor laver fosfid. Når så man skal navngive en hel jordforbindelse, så gør man bare det, at man tager og fortæller, hvad navnet på den positive ion er, og derefter var navnet på den negative ion er. Så eksemplet, vi havde for før med natrium og klorid, hedder altså bare natriumklorid. Det andet eksempel med magnesium plus 2-ionen og de to kloridioner bliver til magnesiumklorid. Bemærk i øvrigt, at sådan, man behøver ikke at fortælle, hvor mange der er af hver ion, når man har forbindelserne her. For det ligger jo implicit, sådan set, fordi man ved godt, at man kan i hvert fald selv finde ud af det, at magnesium vil lave en plus 2-ion og at klorid vil lave en minus 1 ion, og den eneste måde, de kan sidde sammen på, på en sådan måde, man får noget, der samles set er neutralt, det er altså, at man har ja, en magnesiumion og to kloridioner. Det var simple ioner. Så er der også nogle ioner, der hedder sammensatte ioner. Og man kan sige, at det der er forskellen på simple og sammensatte ioner, det er, at de simple ioner de består kun af et grundstof, der så har en eller anden ladning, af en passende størrelse, mens at sammensatte ioner de består af flere forskellige grundstoffer, der sidder sammen. Og så kan man sige, at de sammensatte ioner, det er altså så ikke sådan, at hver enkelt grundstof inde i den her forbindelse, de har en ladning. Man kan forestille sig dem som sådan en samlet enhed, der fungerer som en ion. Og de sammensatte ioner øh, er, på trods af navnet, ikke sammensatte af flere forskellige ioner. Det er bare det, man kalder det hele. Så det, man, hvis man kigger på NH4, der hedder ammonium som eksempel, så kan vi kigge her, at ammonium består af fire hydrogener og et nitrogen. Nitrogen har fem elektroner i sin skal, så den vil gerne have tre mere for at opfylde oktetreglen. Hydrogen har en elektron i sin skal, så den vil gerne have en mere, så lige vil den en helium, Øh, men det må jo betyde, at hvis begge de her to stoffer, begge de her to grundstoffer, de skal først opfylde så vil de begge to have flere elektroner. Og det har vi jo lige set på, og det kan ikke lade sig gøre. Hvis man skal have nogle elektroner, så skal man også tage dem et eller andet sted fra. Og da begge de her forbindelser, eller grundstoffer, de begge to kræver at få ioner, så kan de altså ikke være sammensat på den måde, vi lige har lært. Og det er de heller ikke de er sammensat på en anden måde, nemlig på den måde, man sammensætter molekyler, og det vil jeg snakke lidt mere om i forelæsning nummer 8. Indtil videre så er det fint nok bare at tænke på, at sammensatte ioner er ioner, der består af flere forskellige grundstoffer, der sidder sammen, og så laver de sådan en fælles ligesom den her ammoniumion. Og nogle af dem, som man skal kunne, eller som er de mest almindelige, dem har jeg skrevet her. Der er heller ikke sådan en, man kan sige, de er ikke navngivet på sådan en måde, som er Øh, helt stringent, og har derfor sådan nogle, en type af trivialnavn, men nogle af dem her, det er nogle, man bruger rigtig meget, særligt kan man snakke om ja, ammonium og sulfat og fosfat og nitrat, er nogle, man bruger særlig meget i gødning. Så findes der karbonat, som også er rimelig kendt, og hydroxid endelig, som er meget kendt, særligt for syre og basekemi.